I dag skal vi spille noget. Durum på sådan episode 2. Ja. I dag tror jeg, vi vil spille lidt som almindelig fange nu. Så tror jeg, vi går i... Okay, måske ikke almindelig fange, men jeg tror, vi spiller lidt som bare så egentlig går rundt og chiller lidt. Chiller. I don't know. Men nu skal vi lige gå herop. Jeg ved godt, det må man ikke. Det er admin abuse, men jeg skulle ikke i game mode, så de kan godt slå mig. Så jeg tror altså ikke, det er sådan admin abuse. Sådan. Men vi skal herop. Jeg skal lige sige hej. Jeg glemte det her lille pus her. Lille pus. Så nu spørger vi lige dansker. Hej dansker. Må jeg blive fanget i nogle minutter? Optager lige, please. Undskyld, det var med stående knæ lidt, når jeg finder over tilbage i den. Og jeg håber, at svarer ja, fordi så kunne det være meget fedt at vise jer. Okay, så ja, det må vi gerne. EM0, og så går vi her. Altså, vi skal nok selvfølgelig slet cellen igen. Wow. Jeg skal lige komme ind og selv lidt. Take. Hvad hedder det nu? Jeg tænker bare, at vi indretter vores egen celle. Sådan. Jeg ved godt, det er lidt unfair, jeg har så mange penge, men det kan jeg så... jeg kan take mine penge, men jeg gider jeg sgu ikke til lige nu. Og hvis vi spiller helt normalt, vi må ikke bruge game eller noget som helst. Det bliver meget spændende, så... vi skal op til Black Bucket. Nu skal vi have noget seats. Jeg håber ikke, der er nogen, der kommer der, fordi så får de bare... Skal vi lige skrive spiller som fange? Kan vi godt lige skrive spiller som fange nu lige lidt tid. Og der så været skal jeg noget dødt. Skal jeg noget seed. Den skal man gerne lave den lidt større jo. De vil jo YouTuber. Ja. Ej, det er træt. Nej! Wow, jeg kunne bedre jord. Undskyld. Okay, så der. 3. Og skal vi op til så sygt lang tid. Men jeg har sættet stor pris på kanalen. Fordi jeg subscriber sygt godt til mig. Og jeg vil bare sige 1000 tak for det. Det betyder virkelig meget for mig. Skriv i kommentarerne, hvis vi har en større celle. Please, vil I gøre det? Tak. Jeg synes for ham. Lad mig spille som en fange. Jeg synes for ham, men spiller som en fange. Det må man sgu leve med. Hvor min celle der? Den er der. Okay. It's my here and the baby just a bum and what myself. Oh my god, that's so good. Yeah. Na. Men hvad hedder det nu? Jeg vil håbe, I støtter mig på min kanal. Jeg må gerne sige, altså, vi kan få nogle fede subscribers, så kan vi lave nogle flere hygge os med nogle videoer. Ja.
Når vi har indrettet vores celle, så tror jeg slutter herfra, faktisk, når vi har indrettet den. Fordi at, jeg skal til på en måde en fest. Så det bliver fedt. Men jeg gider altså ikke at løbe. Gå lige sådan op. Okay. Crafting table. Sætter vi der. Og så sætter vi der. Og så sætter vi der. Så skal vi have 2 pinde. Og de har så her. Og sådan. Vi kan lave en lille hole. Bum. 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 Jeg er ikke sådan særlig god til at fortælle dig. Nå, drenge, jeg ved godt, det her fucked up, men altså, jeg tror ikke, jeg gider have, at jeg skal bare løbe frem og tilbage, så vi tager 5 stykker. Sådan der. Så skal det bare lige plantes. Sådan der. Og så skal vi beslutte om det her. Vi skal lægge der. Der og der. Og det der kan vi bare lige droppe. Og der kan vi også lige droppe. Det der kan vi godt lige bruge til at ændre det sidste her. Okay, nu har vi lavet det der narko, så kan vi godt faktisk lægge den her. Vi kan lige rulle til de ting, der har. Okay, 15 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeg kan ikke gå mere. Okay, jeg vil bum. Usikabaka. Oh my god. Oh my god, altså. Oh my god. Altså, oh my god. Ja, det kan godt være, at jeg så lidt stille på det. Det kan godt være, at jeg er lidt stille, fordi at det er lidt genert, faktisk. Ja. Det må jeg så lige leve med, at jeg er lidt genert. Så vi går sådan og bum. Går vi sådan og se, alle de ting, jeg har taget, de prøver at smide faktisk op i her. Yes, ja, bum. På en måde er vi faktisk færdige nu. Det der kan vi godt bruge, det kan vi bare smide det nu. Og så vil jeg faktisk gerne sige 1000 tak. Jeg vil faktisk lige sådan her. Jeg vil sige 1000 tak, fordi I så med på den her video. Subscribe eller dislike. Det bestemmer jeg selv. Jeg håber, I vil skrive i kommentaren. Se hvad I synes om den her video. Så vil jeg sige hej.